Hvor fanden bliver den knægt af? Og kæft, den lortunge du har. Hvordan har du opdraget ham? Min bar, den er ved at være tom. Jeg ved fandme ikke, hvor han bliver af. Lortunge, mand. Knægt! Ja, det er fandme på... Giv ham! Hvad fanden er du gang i, mand? Har jeg ikke sagt, det skal være koldt? Jo. Smut med dig! Lortunge, mand. Ja, skål for det. Hej børn! Hej. Hygger jer? Ja. Det er sådan lidt John. Hej John. Han skal bo her sammen med jer. Har jeg ikke bedt jer om at støvsuge? Bad jeg ikke dig om at støvsuge så? Jo. Så kom i gang. Og lad det gå lidt tjept, ikke? Og vi to, vi har en aftale lidt på mikroskop senere, ikke? Ja. Hyg jer. Hej børn. Hej. Så er det blevet din tur, ikke? Kan du komme der mange for? Og I tager det bare stille og roligt. Vi to skal snakke sammen senere. Lad mig gå derud. John, min røv, mand. vi to vi skal ned og snakke sammen nu, ikke? Min røv. Og I opfører bare ordentligt, dreng. Bare sæt dig der, John. John, vi har nogle regler her. Vi er meget sociale. Og vi kommer hinanden meget ved. Hvis du forstår. Gør du det? Flyt dig, mand. Slap dig af, vi skal bare snakke. Højsvig! Hvad er der sket? Ja, jeg er psykopaten, han tager på mig og sådan noget. Jeg bliver ikke her. Jeg smutter. Nej, nu bliver vi alle sammen straffet. Hvad fanden har du gang i, knægt? Du kan da ikke bare flygte. Nu bliver vi alle sammen nødt til at flygte. Hvis vi skal flygte, så er den eneste vej igennem kontoret. Jamen, så lad os gøre det. Du er træt. I skal til at sove nu. Og vi to bliver nødt til at snakke sammen. Så godt. Ja, hej. Højsvig. Godmorgen, børn. En ny og spændende dag venter. Godmorgen. Hvor er John? John. Hvor er John henne? Skjuler I noget? Nej, jeg har ikke set ham. Jeg har sovet hele tiden. Det har jeg. Skjuler I noget? Nej. Jeg kan ned og lede efter. Hvis jeg finder ud af, at I skjuler noget, så er der straf til alle. Hvad sker der? Hvordan kunne jeg flygte fra os? Det ved jeg ikke. Det er noget. Ja, lidt. Det står rimelig hårdt. Hvad gør vi nu? Vi er alle sammen nødt til at flygte, så må vi bare slage. Ja, vi bliver voldtaget igen, hvis vi bliver her. Skal vi så ikke flygte alle sammen? Vi kan godt, når han sover, så skal vi flygte ud gennem kontoret. Det er eneste udvej. Hvordan kommer vi så herfra? Nej, det er bare døren op. Okay. Hvem kan det? Du er den eneste, der er rigtig stor her. Du kan bare lægge din vægt bag. Du kan godt brække den. Spark på den. Du må alle sammen bare hjælpe. 2, 3, nu! Det er jo
eller ikke, så gik det også. Så var det lækker. Ja, men så har man også så mange andre glæder, ikke? Ja, ja. Det stiller man ud af. Ja. Gør man. Du sagde noget om Grønland. Ja, der var vi også for 2 år siden. Og det er lige mere. Det er jo sådan et sted, man normalt lige rejser hen. Nej, men vi har en søn, der bor deroppe. Så. Han er boet deroppe. Jul! Hurtigt, Jul! Kom her! Sted! Væk! Hvad vil I? Ja, vi vil gerne anmelde en pædofil stalker på børnehjemmet. Hvad for en børnehjem? Solvej. Solvej. Det var hovedvejen. Ja, det perverse Gunnar. Perverse Gunnar! Ja. 10. Ja, men det kan også være rigtig hyggeligt. Det er ham der. Det er svin. Klokken er 12.46, du er nu. Kom her. Slap af! Er det jer, der har gjort det her?